Anden pinsedag i Aalborg, der er der DM for monterryttere, og på forsiden af baneprogrammet, der har vi Maria Svendsen, og det håber du måske også at komme efter. Ja, det kunne være rart at genvinde DM-titlen, men det er svært, når der er tre løber, der skal held til hele dagen. Prøv at fortælle lidt om oplevelsen sidste år. Hvordan var det at vinde DM? Jamen, det var helt vildt. Det var lidt specielt, fordi at, i det første løb fik fem rytterpoint, og i andet løb fik fem andre rytterpoint. Så efter de to første løb, der kunne alle faktisk vinde. Men jeg havde været regnet på, at jeg skulle vinde i tredje afdeling, og det gjorde jeg så. Det var fedt ridt over målstregen på Neotop sidste år. Var det noget, jeg ved ikke, om man kan sige, at du kunne bruge det til noget, men har det givet dig flere ridt, synes du selv? Det ved jeg ikke, men det giver dig noget selvtillid at kan ride tre forskellige heste på sådan en dag og skrabe point sammen og samlet være vinder i sådan en konkurrence. Hvordan føler du din egen form af inden den her store løbsdag? Jeg synes, det er meget fint. Nu har jeg været løb i søndag, så og i mandag, så rider jeg lidt i løbet af ugen, og ja, det er meget fint. Det er, som det plejer. Altså, den ene ting, det er jo den fysiske form, og det andet, det er måske lidt mere op i hovedet. Hvordan takler du det? Det ved jeg ikke rigtigt. Det tager jeg nok lidt, som det kommer. Selvtiden kom lidt på toppen den anden dag med en anden plads med Almas møde, selvom vi var tæt slået, men den gik rigtig godt, så det var fint. Og i forhold til din egen ridetur på mandag, hvor tilfreds er du, uden vi sådan skal stå og gennemgå chancer? Det er faktisk meget okay. Speedy Moose har jeg bruges til licens lige nu i Skive, så den har jeg fulgt et par gange, og den gik godt i prøveløbet. Også Born Red sidste år, og det er lidt sjovt at få sådan en hest igen, og lige ved know-how kender jeg ikke. Så. Hvor stort et pres føler du, der er på dig nu, når du som sagt er kommet på forsiden af programmet, og der er lidt ekstra fokus på det? Jeg synes ikke, der er noget pres. Det er ni utrolig gode konkurrenter, jeg har, og som sagt, der skal held til, og det skal vi alle sammen have. Vi håber på, at vi alle sammen får en rigtig god dag, anden pinsedag. Held og lykke med det, Marie. Tusind tak.